Til påskelammet skal vi lave en lun salat med friske, spændstige grøntsager med alle de vitaminer, som vi har gået og manglet lige i vinteren. Vi skal have lidt grønne bønner, som vi sorterer sammen med hvidløg og en lille smule chili. Lidt sorte, kogte bønner kommer på. Forårsløg. Og til allersidst i varme proceduren kommer lidt chiatomater, som bare lige skal ned og blive varmet og sødmet lidt. Og så vender vi den lune salat med friske, rå spinatblade, så de ikke falder sammen, men stadigvæk er friske og fulde af den her gode, kraftige, grønne vitaminsmag. Så jeg starter med at komme lidt olie i en sorterpande. Kom bønnerne. Hvidløg og chili. Skal lige have en smule eller to, inden jeg kommer de sorte bønner på, for de er jo allerede tilberedt. De skal bare lige ned og varmes med. Kommer jeg bønnerne i, sorte bønner. Det kan også være kikærter eller en anden slags bønner. Jeg synes bare, at de sorte her er så smukke. Og forårsløg. Lidt salt i. Og peber. Møre med bid. Kommer jeg tomaterne i. De skal bare lige være med et minut eller to. Så skifter de bare at være sådan syrlige til at blive søde og bløde og smøre det hele lidt ud. Sådan. Nu er sauteen færdig. Så kommer den over spinaten. Lige rundt her på fadet, så spinaten stadig har sin spændstighed. Sådan. Det er der vitaminer.